Welcome to another video. Today that we provide you Tyskland, where we kommer til at holde omkring motorvejen, hvor vi skal have en rundsted, og så kommer vi til at holde ned ved vores Tuborg, så vi vil opdatere på vej derned og på vej hjem igen. Yes, så lige en lille update her på bussen af. Vi er lige med Basmand, og han er også med her på videoen resten af dagen. Så Basmand vil lige sige noget her til kamera. Ja, vi skal ned til Tyskland, vi skal have motorer. Fanden fed! Men ellers, vi giver en update, når vi skal ned her rundstykke. Basmand, han Det er fucking koldt. Det er sådan en lille update på vloggen her. Vi er nu på vej ind i Fakta, så lad os komme afsted. Så har vi så været i Fakta, og nu tænker jeg lidt, at vi skal videre til, jeg tror det bliver til Duborg eller Pøtsch. Så der vil vi gå hen nu, sammen med de andre her. Nu er status, at vi skal have vores ting ind i bussen, og så skal vi egentlig bare videre hen og købe noget mere slik. Vi ses derinde. Hvad er det, vi skal nu? Så skal vi få McD. Den gyldne måge! Hvad er status på Tysklandsturen? Hvordan har vi dernede? Jamen, jeg tror faktisk, det går meget fint. Vi har lige været inde i Odduber og købt nogle øller og sodes. Ja. Det går meget godt, tror jeg. Og hvordan er status hos Græsson-familien? Ja, det er sgu fint. Vi har fået en masse. Jamen, det lyder godt. Ja. Vi snakkes ved senere. Yes. Vi kommer ud på B. Og der er selvfølgelig en cheeseburger. Hot wings, en fritter, to snaps, og så en dejlig stor fede. Og jeg har fået sådan en dejlig sandwich her fra Svangebageri. Ja, en lille update her fra vloggen. Jeg er så småt med at være færdig med at spise. Mathias, han er ikke færdig med at spise nu. Vi har været over handlen over i Fakta, som ligger herover til højre for mig. Og nu tænker jeg ellers her bagefter, at vi går ned og handler nede i Otto Duborg. Og får handlet det sidste slik og hvad vi nu ellers skal have købt. Men ellers så tænker jeg bare, at vi filmer, når vi kommer dernede igen. Så er vi kommet i Otto Duborg, vi skal hjem.
her fra Tyskland. Og vi har lige været inde i Duborg og forhandlet. Ja, vi har forkøbt lidt forskelligt. Nu skal vi så over i den sidste butik, nemlig Pøtz. Og vi er nu på vej over til Pøtz. Og Mathias, hvad skal du have købt den? Jamen, jeg skal købe chokolade og lidt sodavand. Okay. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have købt. Jeg tror, jeg skal have købt nogle dåser slik og noget. Men lad os komme derover, ja. Der er godt nok lidt, der er godt nok meget trafik hernede i forhold til Tiste. Så har vi været i Pøtz. Og det var så den sidste grænsehandel, vi besøgte på den her tur. Så jeg tror, nu går vi tilbage til bussen og får lagt vores ting ind. Og så sætter vi ellers kursen hjem mod Danmark igen. Så er vi kommet til Herning efter en god tur på grænsen af. Nu skal vi ind og have noget at spise inden, så skal vi på McD, eller så skal vi på KFC. Så det bliver lækkert. Så er vi kommet på McDonald's. Og det er fandme ordentligt det her. Ja. Og så er fritter. En milkshake. Og så noget sur sødsov. Det bliver bare godt. Og det var dejligt, og nu fortsætter vi altså bussen på vej hjemad. Vi giver en melding, når vi kommer til Sjøring igen. Så er vi næsten i Sjøring, og vi er vist til at lave en afslutning på den her video her. Jeg håber, I har nydt at se med. Husk at abonnere og tryk på klokken, så I får en besked hver gang, der kommer en ny video. Så vi ses. Tak fordi I så med.